Vi har kåret Danmarks koldeste arbejdsplads, Mikkel. Det skal vi nemlig, og det er jo det herlige her ved Godmorgen Danmark. Ikke se hårpuder, for eksempel. Jamen, det er jo et helt nyt ord. Det er første gang, det kommer ud af munden på mig nu, jo. Ja, det er en fantastisk ting. Men nu det her med det kolde job, altså, jeg vil sige, jeg kunne egentlig også godt tænke mig lidt at være kandidat til det. Ja, i konkurrencen. Ja, jeg synes, det har været lidt koldt derude. Vi har her til morgen haft en vejrvært med i konkurrencen. Vi har dem, der sætter hegn op til Take That. Ja. Vi har haft et cykelpost med fingerspidsløse handsker. Og vinduesviskeren. Vinduespusseren. Vi har juletræspakkeren, der fik juletræerne ned over sig og sne ned ad nakken. Og Claus, vores Tivoli-kontrollør selvfølgelig, der går på vagt et sted mellem 8 og 12 timer om dagen. Altså 1,5 time op i porten, hvor chillfaktoren er helt i top. I dag må det jo være de der minus 15, minus 20 grader. Det er jo... Godmorgen, Bendix. Godmorgen. Du var med os lige før, og du fortalte om, at du er juletræspakker. Hvad går det ud på, Bendix? Jamen, det går jo ud på, at vi netter juletræer. Først fælder dem, og så netter vi dem med sådan en netmaskine. Ja. Og så kører de op langs sådan en transportbånd om bagpå, så står jeg så derom og tager imod dem og lægger dem på paller. Bendix, hvor mange timer er du udenfor i træk? Jamen, vi arbejder fra omkring kl. 6 om morgenen til 7-8 stykker om aftenen. Så vi er lige ude i de kolde tider, jo. Og det er nemlig i denne tid, så du er jo også lidt en hverdagens held. Det er jo de her juletræer, vi alle sammen skal nogle og negle med hjem, eller betale for. Bendix, vi har kåret dig, dommerkomiteen er os 3, til at have Danmarks koldeste job, og tak fordi du knokler for os alle sammen. Frit valg på øverste hylde. Hvad vil du have? En ørevarmerhue, en varmedunk eller en gammel dansk? Ja, men jeg tror, at vi tager en ørevarmerhue så. Bendix, den er på vej til dig med posten. Tusind tak, fordi du knokler for os alle sammen. Det er jeg. Tak for denne kolde morgen. Tak, Bendix. Tak skal jeg. Husk Take That i aften 18.25 her i God Aften Danmark på Gensyn.